Så er målsløbet i gang. Mange var mødt op, så Trine havde travlt i køkkenet med at smøre mere end 100 sandwich til de mange gæster. Hvor nogle kom langvejs fra, her Arne fra Amager, Marlene og Peter fra Vanløse København. Ja, de nærmest følte sig forpligtet til at deltage i målsløbet. Bemærk efternavnet. Så helt klart, Marlene skulle have start nummer 1. Det er jo åbent for alle lige at eftertilmelde sig på en halvmarathon walk. Så her klokken 11:30, at vi starter maraton og halvmarathon walk. Og Peter, han har lovet lige at briefe maratonløbere til Peter. Han står i sådan, han har fået den rigtig flotte gule vest på. Og så står han med et kort. Og til højre igen. Opvisningen med faldskærmsudspring var grundet vejret aflyst. Men de havde snydt og sprunget nogle dage forinden, og her vandt Lene. Alle hold fik tid til opvarmning under kyndig vejledning af Lene. Ja, lige undtaget de helt unge. De fandt hurtigt en alternativ måde at varme op på. Så blev det endelig de helt unge tur til at løbe, og de var rigtig dygtige til at hjælpe starteren med at tælle ned. Så er alle løb sat i gang. Nu ventes der på, at løberne kommer ind. Ventetiden fordrives med snak og frokost. Ja, nogen drømmer om at vinde en så flot pokal engang. Andre
drømmer om at have vundet målsløbet i maraton. Signe Sønderborg, Suri Kirstine Meihoff, Signe Wirtz Meihoff, Janne Gerlach og Jan Gerlach, Inge Hedegaard, Grete Petersen og Marianne Alts Nielsen er kommet i mål på 4,2 km. Cecilie Hugo Munkbø, 37 12. Og der er mere. Mette Fode, Vita Tavl og Napalita, Tata Gupta. Aarhus Universitet er på vej imod. Overskudsagtigt. Løber man stille og roligt mod. Sturde! Sturde! Det var Sparekassen Djursland, der havde sponsoreret alle medaljer og pokaler til de dygtige vindere. Efter et års coronapause var det godt at se, målsløbet igen kom godt i mål. Tak for det.